Ja, så er jeg nede på Essen, og jeg har fundet sådan et lidt mere stille sted lige at lave min indledning her, fordi der er utrolig meget larm og utrolig mange mennesker hernede. Jeg vil lige gå lidt rundt og vise, det bliver nok lidt nogle tilfældige forskellige steder at spille, som jeg støder på, og som jeg synes, det kunne være meget sjovt lige at vise jer noget for. Og så vender jeg tilbage. Som er det næste spil fra ham, der har lavet Robinson Crusoe, som er kommet en ny udgave hernede. Og en masse nye endemic ting. Så er vi her ved Cellophane Games, som har lavet et spil, der hedder Gloomhaven. Det er sådan et Kickstarter-spil, hvor man jo i virkeligheden forudbetaler for et spil. Og det er et fantasy-spil, hvor man, I kan prøve at se, man har nogle forskellige tiles her, hvor man bevæger sig rundt for at udføre nogle forskellige kampscener. Og I kan se kassen her, den er kæmpe stor. Den er, kommer til at veje næsten 10 kilo, og I kan se, den har en pris her på 100 euro, så det er virkelig en dyr en. I kan prøve at se nogle af de ting, der kommer med det her. Der har vi en lille bjørn her. Det er en, man kan spille, at man har en bjørn, man også kan rykke rundt på. Og der er virkelig, virkelig mange ting i den her. Og det er der er et legacy element i det her spil, i det. Man har et kort, kan I se her nedenunder, der ligger kortet. Og så kan man, det er faktisk allerede gjort det her, lidt spoiler måske, at der kan man så, når man spiller, så sætter man sådan en lille mærke på, når man får afsløret, hvad der er på de her forskellige sider. Der er en masse tal rundt omkring, der står 66, ingen ved, hvad det er. Men når så man i historien finder ud af, hvad der er på 66, så sætter man sådan en lille stikker på, og så kan man, får man afsløret, hvad det er. Så udvikler kortet sig. Så det er altså et, man kan spille det én gang. Men jeg tror, der er rigtig, rigtig mange timer i det her spil, og jeg glæder mig utrolig meget til at få fingre i det. Jeg prøver lige at kigge her. Der sidder nogen og spiller det her over. Vi kan lige se, her har vi Isaac, som er ham. Han vinker. Han er designeren af spillet. Det kan være, jeg lige spørger ham om nogle ting bagefter, men nu tager jeg lige lidt hernede af hvor de spiller. Jeg kan se her. Det er så monstrene er papfigurerne dernede. Jeg prøver lige sådan en lille smule ind. Monstrene er de her papfigurer. Så kan I se, de figurer, de spiller med, det er nogle flotte, malede udgaver af dem. Det skal man selvfølgelig gøre selv. Og en af delene i spillet er, at man har nogle kort, man spiller og laver sine actions med. Og hver kort har to forskellige ting, man kan gøre. Og så kan man skal man vælge hver gang en stærk ting og en svag ting. Og nogle gange kan det være en fordel at bruge den svage del af kortet, hvis det passer ind i de kombinationer af ting, man gerne vil. Når man så spiller spillet, så åbner der sig løbende hele tiden nogle forskellige nye klasser af spilpersoner, man har. Så kan I se de her kasser, der er der. Så åbner man dem en for en, og så er der... nu røg det hele på gulvet. Det tabler jeg lige op bagefter. Så er der en masse forskellige ting ned i hver kasse. Og så efterhånden, som spillet det udvikler sig, og man kommer igennem de forskellige levels, så får man lov til at åbne flere og flere kasser på rigtige legacy miner. Ja, vi tager lige spillet heroppe af, så slutter vi der. Spillet det kommer om cirka 2 måneder, eller det vil sige, det må så være i december. Der kommer dem, der har bagget det på Kickstarter, får deres udgave spillet. Men det skulle også komme i butikkerne, men spørgsmålet er, hvor mange der kommer ud i butikkerne, fordi de her Kickstarter-ting, der vil man jo typisk... Der vil man typisk lave et antal eksemplarer, der svarer nogenlunde til dem, der har bagget det. Men det burde være til at få fat i. Her er noget Justice League, det terningsspil, som jeg har vist i en af mine videoer, som nu også kommer i en brætspilsudgave. Det kunne måske egentlig være meget sjovt. Men det er desværre ikke ude endnu, så vidt jeg kan se. Det kommer snart på Kickstarter. Jeg kan se, at der er nogen, der spiller det her. Med en plade, og der er både Batman og Superman og det hele. Green Lantern og hvad ved jeg. Se, det hele hernede, det er jo ikke designerbrætspil. Der er også mange andre ting. Her for eksempel har jeg lige fundet et Ludo-spil til 8 personer. Aner ikke, hvordan det fungerer, men
Og herover det ser ud til at være lidt snoet. Og flere af dem store udgaver. Og så videre. Prøv at se, der er alt muligt her. Sådan der. Ja ja, man har meget forskelligt hernede. Og her kan I se, der er en masse Dr. Who-spil. Rigtig interessant også. Der er både nogle terningsspil, og så er der nogle mere brætorienterede spil. Og faktisk er der også et rollespil til Dr. Who, som man kan se der i baggrunden, og alt muligt andet. Så ja, der er mange forskellige ting her på Essen. Her har de et spil, der hedder Dead Cat, som i virkeligheden handler om det her fysiske paradoks, som der er med Schrödingers kat. Er den levende eller er den død inde i, inde i kassen? Og så spiller man, hvor man hele tiden prøver at se, om man kan... Jeg kan lige kigge over her. Ej, det kan jeg måske ikke. Men man, hvor man ligesom skal gætte på, om katten er levende eller død, når den er inde i kassen. Det er sådan lidt et nørdespil for folk, der synes, at kvantefysik er super sjovt. Det ligger på Kickstarter i øjeblikket. Der er ikke nogen spillet ikke ude endnu, men man kan selvfølgelig backe det. Jeg lægger lige et link til det nede i... kommentarerne. Der er utrolig mange steder her på Essen, hvor der er udsalg af alt sine spil. Det kan både være gamle antikke spil og nye spil og alt muligt, som står her. Rigtig mange af dem er desværre på tysk, og det er selvfølgelig lidt ærgerligt, hvis de ikke er sprogafhængige, men dem de her, hvor folk samles om, og der er tit ret gode tilbud og sådan noget også. Så det er også en del af det. Så er der jo det internationale europæiske Society of Game Collectors, som har deres stand her, hvor der er alle mulige gamle spil, som ligger, som man kan kigge på, og som de her folk sikkert har samlet på i årevis, og synes er spændende. Så det er også med. Det er Seven Continents, som er et spil, jeg har backet på på deres Kickstarter, som er sådan et kortspil, hvor man har nogle forskellige områder, man bevæger sig rundt i, og i virkeligheden skal prøve at løse sådan en opgave, som ender med, at... ja, det ved jeg faktisk ikke, men der er en historie i det, og man er et sted, og så prøver man at flygte og komme videre derfra. Men når den engang lander på mit skrivebord, så viser jeg det i en video, hvad det går ud på. Her på Essen er der også andet end kun brætspilsproducenter eller designer og noget andet. Der er også Dice Tower, som er en amerikansk YouTube-kanal, der også gennemgår spil. Ret kendt, og der kan man faktisk se, der er nogen af en, der hedder Sam Healy, som er en af dem fra kanalen. Og jeg ved, om han er i gang med at skrive autograf, kunne jeg forestille mig. Men der er også en del af dem her, og de har et show senere i dag, hvor man kan få billetter, og derovre har vi Tom Vazel, som er, jeg tror måske, ham der står for det hele. Han er i hvert fald ret kendt ansigt på kanalen. Jeg kan se, der bliver taget billeder med dem. I det hele taget er der jo en del af sådan nogle kendte personer hernede fra brætspilsmiljøet. Vi ser, om vi kan få Sam til at vinke. Præcis. Game Geek, som er websitet for brætspillere, har også en ret stor stand faktisk, og de laver, som I kan se her, også en masse videoer og klip af de forskellige spil, der er. Så ser jeg, så sidder der en her ved at forklare, hvordan hans spil fungerer, mens det formodentlig bliver optaget og bliver lagt ud på Board Game Geek. Der er sådan en hel studie, hvor folk står og kigger på, hvad der foregår. Board Game Geek, yes. Hernede på Essen, der er der også mange, der laver prototypespil eller spil, som ikke er helt færdige, som de så demonstrerer for folk, og så kan man backe dem for eksempel på Kickstarter eller noget andet. Her der har vi et, der hedder Wibble. Yes, and Wibble. And you see, og I kan se her, at det er sådan nogle, hvor du har nogle mønstre ude i siden, du har nogle tal, og så har du nogle bogstaver her, og så, og det her det er jo så prototypen, så kommer der sådan nogle kort,
til august, som er, og spillet kommer til august, hvor at det sådan er lavet flot professionelt og sådan noget. Og så er der alle de her forskellige muligheder for at spille med spillet. Der er for eksempel, det jeg prøvede forleden, det var sådan et grabble, hvor man skulle, hvis man blander dem sammen der, ja nu hjælper Bas, som har lavet spillet, han viser mig lige hvordan. Så blander man dem, og så skal man, se nu gør han det der. Der skal man enten passe med mønstret eller med bogstaverne for oven eller for neden. Så kan vi se, nu tager han et der passer på mønstret. Vi prøver at se, her der er en, der passer med bogstaver ned for neden. Og så gælder det om at få flest muligt. Så kan man råbe grabble, tror jeg. Yes. You yell grabble? Yes. Ja, yeah. Grabble, og så stopper man, og så får man 10 point ekstra. Den sidste, der råber det, får det så ikke. Og sådan er der alle mulige spil. Der er også nogle, hvor man fortæller eventyr, hvor man skal fortælle en historie, der starter med de her bogstaver og alle mulige forskellige slags. Så det er sjovt, og det er, hvis I har prøvet det, der hedder sets, så minder det faktisk om noget, det der hedder grabble, minder lidt om det, der hedder sets. Men der er alle mulige muligheder, og Bas har en hel, der er mange flere hernede også, der kan komme med alle mulige forskellige med de her spil, og det er også en del af det. Jeg kan lige prøve at vise, han har også lavet mange andre spil, I kan se herovre, der er alle mulige forskellige spil, der ligger her. Så, wave! Okay, og det er Bas. Det er jo egentlig ikke kun en brætspilsmesse, det er en spilmesse, som man har alle mulige forskellige. Her kan I se, det her det er Ravensburger, der laver puslespil. Og de er i gang med at lave puslespil på 40.320 brikker. I kan se, det er et stort bord, der skal til. Det er meget godt, der er mange mennesker, der hjælper med til at lægge det her puslespil. Det er jo vanvittigt. Okay. Men hver sin lyst.